Der er jo ikke noget valg. Det er valg mellem to onder og ikke noget alternativ. Så jeg bliver nødt til at gøre det, som jeg har troet med så længe. Jeg brænder mit valgkort af og fraskriver mig retten til at deltage i det her pseudodemokrati. Jeg vil ikke være med længere. Og mens I kigger på, at det brænder op det her, så kan I jo tænke over, hvorfor vi deltager i krige i Mellemøsten. Hvorfor vi overhovedet har et kongehus. Og hvorfor det er, at 50% af vores lovgivning bliver bestemt af andre end dem inde på Folketinget. Eller inde i Folketinget. Tænk over det, jeg har tænkt over det. Den vil ikke brænde. Den vil simpelthen ikke brænde. Den lille satan. Den skal brænde, skal den. Brænd. Burn, baby, burn. Kom så. De vil simpelthen ikke have, at jeg ikke deltager i demokratiet. Og jeg vil gerne deltage. Jeg er demokrat. Men betingelserne for det her demokrati gør, at det ikke eksisterer. Det er da utroligt, som det ikke vil brænde det her. Det skal også lige siges for the record, at det er første gang, at jeg gør det her. Og det er med sorg, at jeg gør det. Jeg har altid stemt fra den dag, jeg kunne få lov, og jeg fik lov. Men nu er det slut indtil den dag, at vi har et reelt alternativ til klaphatte og den kammerateri, der er inde på borgen. Så når vi er meldt ud af EU, og vi ikke deltager i flere krige, så deltager jeg gerne i demokratiet.